Den 20. december i dag, er det ikke? Tirsdag den 20. december! Og i dag har vi en pakke fra nissen. Og den minder ærligt talt rigtig meget om den pakke, vi også havde her forleden. Som det er, vi skal ud til Alien med. Det skal jeg nok finde ud af. Lad os se at få pakket den her op, og så se om det måske er det samme. Hvis det er præcis det samme, så vil jeg ærligt til at sige julenisse. Lidt mere fantasi. Jeg skal ikke have to ens ting lige efter hinanden. Det var det ikke, men det var Lego. Det er simpelthen en lille Lego brandmands quad bike. Lad os pakke den op og bygge den med det samme. Så fik vi bygget en lille brandmand i hans lille quad bike her, så han kan komme ud og få slukket på branden og sådan noget lignende. Hvis I kunne lide den måde, jeg byggede den på, så skriv det endelig ned i comments. Det var i hvert fald meget langsom proces. Det bliver spændende at se egentlig, hvordan det kom til at se ud. Hvis I synes, vi skal give den her lille fyr væk, så skal I stemme det op i det. Hvis I ikke synes, at det er, at jeg skal give den væk, så kommer den naturligvis op på hylden med alle mulige andre ting og sager, der er heroppe. Det er helt op til jer. Men lad os hoppe ind og så spille den 20. december på Freakyvilles gaveræs. Så lad os da bare kaste os ud i det, for vi står allerede nu klar med den 20. december. Og så klikker vi lige der, og så kommer vi ind i lågen. Oh, er det hvad jeg tror det er? Når jeg trykker at se den anden vej lige nu, så tror jeg, det er Winter Wipeout. Det er Winter Wipeout! Okay, jeg kan huske den sidste. Der var en fejl på, så jeg slet ikke kunne klare den, så jeg var nødt til at bede Freak om at lave den op. Men okay, lad os se her. Vær hilse værsing, og velkommen til dette års Winter Wipeout. Gennemfør vores Winter Wipeout-bane for at klare dagens low. Glædelig 20. december. Ja, også til dig, Steve. Jeg har sådan lidt på fornemmelsen, at han burde have været en nisse eller sådan noget. Nå, lad os se, hvordan det går. Jeg kan se en freak derovre, så hvis jeg klarer den, så får jeg lov til at tage min freak. Nej, jeg har allerede ikke klaret den første. Jeg var lidt bange for at ramme de der stiger, når der var jeg løb ud over. Sådan der. Og så skal turbo værsinger. Okay, der er ice på dem her. Øj, nej, det var ikke mig. Jeg havde ikke regnet med, at jeg ville løbe ud over så tidligt. Okay. Lad os lige gøre det igen, fordi at vi var jo trods alt på turbo mode. Og hvis vi Sunday Ice, yes. Oh, okay. Hvor skal vi hen? Ja, yeah, I'm not quite sure. Not quite sure where we should go. Op på den her, og så videre. Det skulle vi. Og så er det meningen, vi skal forbi de her forbistrede stykker med spændvæv. Der misser vi en der. Og så, oj, all in. Nej. Så, kom nu. Så. Nej. Så, sådan der. Ja. Og så herover. Øj, den bliver svær den her. Okay, det ved jeg selvfølgelig ikke om den. Ej, den blev ikke så svær. Så den klarer vi. Den klarer vi nemt. Kom så. Vi kæmper os igennem. Ja, sådan der. Okay. Den her, den bliver svær. Så vi skal hoppe derover. Godt. Og vi tager turbo. Okay, det var. Okay, måske skulle vi tænke os om, frem for at tage turboen. Okay, sådan. Hop. Ens. Tos. Tres. Jeg sagde ikke 80 hurtigt nok, tror jeg. Nej. Hvis jeg måske havde sagt det. Nej, det tror jeg ikke. Lad mig se. Nej. Det var ikke godt nok. Lad os prøve igen. Lad os prøve endnu en gang. Sådan der. Og så hopper vi herovre. Og så hopper vi. Op igen. Så. Sådan der. Den her, den er svær, fordi at man kan ikke lande. Jeg har ikke lært at tage den her F1 på igen. Okay. Den. Vi vender tilbage, når jeg har klaret den, okay? Skal vi ikke sige det? Okay, jeg tror, jeg lurer den nu, fordi jeg kom helt hen til kanten her, så jeg skal bare sørge for at gå langt nok ud. Sådan der. Sådan der, og se, så er den faktisk ikke så svær. Se, jeg har hoppet alt for tidligt tidligere. Og jeg tror, den her, den er også rimelig nem. Lad os se. Virkelig? Var det det?
Nå, okay, det må den have været. Okay, lad os komme herind i Winter Wipeout Labyrinth, ser det vist ud til. Okay, som altid, folkens, går vi altid til venstre. Eller, det passer ikke, det var højre, det der. Men den her gang går vi til venstre. Så nu vil vi gå til venstre en gang, og så går vi til venstre lidt mere. Og vi holder os ved med at gå til venstre. Og vi fandt en blinkede, så det betyder, at vi går tilbage igen. Der er lidt mørkt ind i den her labyrinth, folkens. Og nu står der uhyggelige ting. Zombier og skeletons. Nej, det er vi ikke bange for. Så slår vi dem bare, der sad fast i isen der. Jeg blev frosset fast i isen. Hey, jeg kan se udgang. Hey, luk mig ud. Så det må være den her vej. Den her vej. Ja! Sådan der. Så jeg tror, vi er nået ved udgangen. Er det meningen, jeg skal falde ned der og dø, eller hvad? Hvad nu, hvis jeg var faldet ned der og dø? Skulle jeg så starte helt forfra, eller hvad, freak? Synes du, det er sjovt? Synes du, det er sjovt, at man bare kan falde ned her og så dø? Og så skal man starte helt forfra, hva'? Jeg vil ved med, at du sidder garanteret. Okay, så lad os se, hvad det er, du går og siger. Du siger, juhu, godt gød. Det var godt nok et let bane i år. Jeg sagde til julemanden, den var alt for let, men han nægtede at lytte til mig. Typisk ham. Klik på freak for at klare lågen. Vi klikker på freak, og så klarer vi lågen. Bum. Og det betyder, at den 20. december nu er i hus. Så hvis du ikke vil gå klippe den 21. december, så kan du altid trykke subscribe. Og hvis du trykker på subscribe, så husk at trykke på klokken, så du får sådan en lille notifikation hver gang det er. Der kommer en ny video fra mig af, og gerne vil se den selvfølgelig. Hvis du godt kunne lide videoen, så giv den meget gerne et like, eller så ses vi bare igen i morgen den 21. december. Jeg glæder mig i hvert fald til at se, hvad det er. Den 21. december er jo også årets korteste dag. Vi ses alle sammen. Hej hej. Winter Wipeout.